Velkommen ind for her i Unibet TV-studiet. Vi har lidt kig på den i gangværende Medialiga, som jo blev sparket i gang samtidig med den første runde af de europæiske turneringer Champions League og Europa League. Jeg kan godt stå her og føre mig lidt frem, for jeg var den eneste af os tre, som noterede mig en sejr i første runde. Det holdt lidt hårdt, men jeg skulle helt frem til en af de sidste kampe torsdag aften, da Athletic Bilbao besejrede Augsburg, og så fik jeg sendt Jakob Ravn hjem med... Men 0 point af mig, og jeg selv fik så 3. Og så kan jeg jo kigge på jer to, Mikkel og Per Marksen. Per, du har 0 point. Bischof, du har også 0 point. Hvad gik galt? Det gik galt. Jeg havde sat min lid til, at Dortmunds målmaskine ville rulle hen over Krasnodar. Det gjorde den så bare ikke. Jeg kunne se, at den var galt, da Krasnodar kom foran. Så jeg, nu må Dortmund jo komme efter det. Dortmund skulle score mindst 3 mål, for at mit vedmål og mit spil skulle gå hjem. Men det gjorde de ikke. Så en 2-1-sejr til Dortmund kunne ikke bruge til noget som helst. Og Mikkel, vi er jo i gruppe sammen. Ja, så jeg glæder, det er spændende. Vi skal mødes her. Ikke den her gang, vi skal mødes. Jeg topper senere i gruppen. Ja, det håber jeg godt nok ikke. Men du fik en snitter af Gisle Thorsen, kunne jeg se. Ja, snitter. Det var den samme kamp, vi også på. Han sagde så bare, at Sevilla de ikke ville indkassere mål, da de vandt over Gladbach. Jeg sagde bare ren Sevilla-sejr. Så er det godt set. Jeg var så lidt uheldig, at Maccabi Tel Aviv var rigtig dårlig, men de havde faktisk nogle store chancer mod Chelsea, som de ikke scorede på. Jeg skulle bare have haft et mål af dem. Så havde det svinget den anden vej. Men jeg tager avance. Ellers har jeg i hvert fald 2 lette kampe mod dig, som jeg nok skal få 6 point. Nu får vi se, hvordan det er jo det. Jeg er lidt imponeret, når jeg sidder og kigger på, hvad folk lige spiller under hængende liga. Nogle spiller nogle meget sikre kampe, nogle tager ved at frække odds. Jeg er imponeret over dem, der rammer målscorer, altså Morten Krone, der rammer 2 mål af Ronaldo, og derfor vinder sin kamp ganske sikkert, men også Martin Davidsen, som har Memphis Depay til at score for Manchester United nede i PSV. Det gør faktisk, at rent kroner øremæssigt, der er det Martin, som er bedst fra land. Nu har vi så nogle spændende kampe. Jeg glæder mig i hvert fald til at møde Gisle her i den her runde og se topkampen i vores gruppe. Du skal op mod Andreas Kravl. Ja, det bliver en ren walkover. Det bundkamp jo. Ja, men ren walkover. Altså, det er sådan et... Han klarer sig heller ikke alt for fantastisk i sidste sæson, så han er sikkert bedre til at kommentere, end han er til at skyde sig ind på... Men nu så jeg jo, at langt de fleste havde valgt 2 kampe, som vi må. Ja. Der var lige nogle enkelte, der havde valgt 1 kamp og smidt alle 500 kroner på det. Ja. Det virker som en ikke den bedste taktik. Det gav kun noget ugjort. Gav 0-0-0. Ja, og det var faktisk meget sjovt, at de to eneste, der gjorde det i sidste runde, det var Jan Skovby og Jesper Simo, som røg ind i hinanden, hvor der var endnu mere bevægelsesværdigt. Den ene smider 500 på Manchester City, og den anden smider 500 på Manchester United. De kommer begge to ud med et stort rundt 0, ikke? De har ikke set, hvordan engelske klubber har klaret sig det sidste par år. Åbenbart ikke. Men i hvert fald, Medialigaen er fuld gang. Følg den inde på Twitter med hashtag Medialigaen, og også inde på BetExperts side. Og så er vi jo 32. Ja, 32 mand. 32 tosser og tossinder, som forsøger at spille. Jeg har min egen frue med i spillet også. Hun klarede sig lidt bedre end mig i første runde. Det tæller vi ikke alt for højt om, når der er tændte kamera, men i hvert fald Midtjylland ruller sideløbende med de europæiske turneringer, og det er faktisk ret sjovt både at være med, men også at følge lidt med i. Og der er faktisk også bare gode spilforslag og fiduser derinde hos flere af mine kolleger rundt omkring i Midtjyllandskabet. Så følg med. Midtjylland inde på Twitter, BetExpert og Unibet.